Skolnik, et enkelt point her på eget græs mod Skive i dag. Er det en ærgerlig følelse eller en tilfreds følelse med, at vi kommer tilbage? Jamen, tilfreds følelse med, at vi kommer tilbage. Men altså, første halvleg, den er slet ikke acceptabel. Første 10 minutter, gode. Resten af første halvleg, den er horribel. Vi kommer også slet ikke på noget. Skaber ikke noget. Ingen dueller bliver vundet. Og så ja, kommer ind til pause. Får en kæmpe skideballe, hvilket er fortjent nok. Og så kommer vi ud som 11 bulldozer, som bare vil krigen hjem og ja, jagte et eller andet. Og det får vi gjort. Vi får skabt en masse. Vi får vundet mange, mange dueller, som vi slet ikke fik gjort i første halvleg. Og så ja, ærgerligt, vi ikke får puttet en mere ind. Så er alt tilfreds med at få det her ene point. Nu venter der kamp nummer to i det her slutspil på udebanen på fredag mod HIK. Et helt andet opgør på kunstgræs. Hvordan ser du frem mod det? Jamen forhåbentlig på en bedre bane. Vi kan forhåbentlig få lov til at spille noget fodbold. Noget af det, som vi forhåbentlig er gode til. Og så må vi se, om det brister eller bærer.